Velkommen til Luft, en dansk webshop med næsestrips. Først og fremmest, hvorfor skal man overhovedet bruge næsestrips? Det er der faktisk mange gode grunde til. Den første, der kan nævnes, det er søvn. Rigtig mange vil føle, at de får en bedre søvn, en dybere søvn, og du faktisk mindsker din snorken ved at bruge næsestrips. Det vil sige, at det er altså ikke kun godt for dig og din søvn. Det er også godt for hende eller ham, du netop sover med, som ikke skal høre på din snorken. Den anden grund, det er sport og træning. Det her med at få et næseplaster på, som gør, at du får mere ilt ned i kroppen og ud i dine muskler, gør, at du faktisk kan løbe og løfte noget tungere, hvis det nu er det, du har lyst til. Og den tredje grund, det er generelt velvære. Igen det her med at få luft ind igennem næsen, gør, at du føler, at du har mere energi til faktisk at gøre de ting, som du har lyst til. Tanken bag Luft startede faktisk et helt andet sted. Til daglig driver vi et træningscenter, og der træner vi af sig selv og vil gerne optimere vores træning. Så vi prøvede en masse andre næsestrips, men vi oplevede, at de var gyslige at se på. De lignede noget fra et hospital. De var lavet af plastik og var ikke særlig åndbare eller rare at have på. Og måske vigtigst af alt, så var de alt for store og passede ikke på vores næser og blev ved med at falde af. Og derfor begyndte vi altså at designe og producere vores egne næsestrips. Når du modtager din Luft næsestrips, så er det første du gør, er selvfølgelig at åbne posen. I posen vil din bestilte næsestrips ligge. De vil se sådan her ud. Men før vi begynder at sætte dem på næsen, så er det altså vigtigt, at vi faktisk lige tør den af. Det kan du gøre med et håndklæde eller en klud som jeg. Det er vigtigt lige at få cremerester eller sved af, fordi så gør det faktisk, at limmen sidder lidt bedre. Men derefter, når næsen er rengjort, så er det faktisk tid til at påsætte dit næseplaster. Her er der klister bagpå, hvor du lige kan glide det her af. Og så er det vigtigt at finde midten af næsen, ikke for langt nede og ikke for langt op, men midt på, så du faktisk får fat på din næsebor. Prøv at sætte næseplasteret så lige som overhovedet muligt, så du faktisk får lige meget luft ind i hvert næsebor. Og så ser det også pænest ud. Et godt tip, hvis du skal bruge det til en sport, det kunne være en løbetur eller ude på cyklen, så tag dem på minimum et kvarter, inden du skal afsted. For det gør, at limmen får lov til at arbejde så godt ind på din næse, så den ikke falder af, når du er i gang med din sport. Og derefter, så er vi faktisk klar til at trække vejret igennem næsen. Så herfra vil jeg bare ønske dig rigtig god vejrtrækning. I posen vil du finde de næsestrips, du har bestilt.